Det hele ender med, at hendes værtsmor ringer til politiet. Stina er bange. Hun fortæller blandt andet, at værtsfamilien slår sine børn. Politiet fjerner af samme årsag Stina fra værtshjemmet. Det firma, der har sendt Stina til USA, hedder Interstudies. De reklamerer med tryghed for den unge og et godt sikkerhedsnet via deres amerikanske samarbejdspartner, der finder værtsfamilierne i USA. Problemerne omkring Stina er kulmineret et par dage før, Hvad er det for noget? da familien hjemme i Tilst ved Aarhus får en grædende datter igennem fra USA. Den aften, Stina ringer grædende hjem, der går det op for os, at vi er blevet svigtet fuldstændig af Interstudies. Den tillid og det sikkerhedsnet, vi har betalt for, det forsvandt fuldstændig den aften. Nu kommer og hente mig nu. Hvad siger du? Skal vi komme? Kom og hente mig lige nu. Ja, vi skal nok finde ud af noget. Vi skal nok finde ud af noget, måske. I nødsituationer ringes der på akutnummer. Yes. Her. Morten går ind og ringer nu. Familien har betalt Interstudies 52.000 kroner for Stinas ophold og fået at vide, at de kan ringe til firmaets nødtelefon, hvis noget går galt. Det forsøger Stinas onkel. Men bare lige så du ved det, jeg synes det er lidt grotesk, at du siger, at vi ringer og forstyrrer dig. Vi ringer altså på et akutnummer. Det er en nødsituation, som vi synes, du skulle tale om. Interstudies lover, at man næste dag vil forsøge at skaffe en hjemrejse til Stina. Nej. Det viser sig, at familiens fortrolige samtale med Stina bliver overvåget af den nye værtsmor. Stina, jeg ved ikke, om de forventer vel ikke at få det her på engelsk, fordi det får de jo ikke. Could you speak in English so I know what you all are talking about? Sorry, ma'am. Why do you need us to speak English all the time? Because that's the only language I know. Yes, of course, but some of this conversation will be private with Stina. Okay, I'm gonna take her somewhere else then. I'm gonna take her up to a cafe or somewhere else because we don't do that in our house. We don't have private conversations about legal matters and whatnot. Yes. Okay, so we are going to close this. I will take her to an internet cafe and you can have all the privacy you want. Say goodbye, Stina, and I'm taking her to an internet cafe. Vi må ikke snakke med hende. Hun må ikke snakke med hende. Interstudies har en millionomsætning og sender hvert år omkring 100 unge ud til lande som England og USA. Vi har været i kontakt med en række familier, der fortæller om dårlige erfaringer med Interstudies. Og de fortæller om en virkelighed, der ligger langt fra firmaets løfter i brochurerne.